dag der skal ske det, at vi har en landsdækkende arrangement, der hedder Små Synger Sammen. Så faktisk hele landet, de vil stemme sammen og synge nogle sange. Og temaet i år, det er havet. Så vi vil synge 8 sange, der handler om enten dyr i havet eller noget på havet. Ja, her klokken er ved at være 10. Og vi vil endnu en gang byde alle børn velkommen til Små Synger Sammen. Vi er faktisk lidt jubilæum, for jeg har lige fundet ud af, at i dag der er det 10. gang, at vi mødes og samles. Skal vi ikke lige klappe af hinanden? Det her, det er faktisk 10. gang i dag. Vi laver Små Synger Sammen, og vi startede lidt med op på torvet og synge, og så har vi været op i kirken og synge. Vi har faktisk også været på Rådhuset og synge. Men nu har vi valgt det op i parken, fordi der er lidt mere trygt at være for børnene og utrolig smukke rammer. Det er Rødby Børnecenter. Der er nogle stuer nede fra Rødby Børnecenter. Det er Rødtjørnen, der deltager både vuggestue og børnehave. Det er Humlebien, hvor det både er specialgruppen, børnehave og nogle vuggestuebørn. Så er det Børnecenteret Ekstrup, der deltager, og så har vi nogle fra dagplejen også. Vi har øvet siden sommerferien og hen over sommeren, og vi har mødtes et par gange institutionerne sammen, og de glæder sig helt vildt til det her. Vi må se, og som mit motto er, alle har en stemme, så man gør det bedste, man kan.